is a bit high. Yeah. En oplevelse. Et oplevelsesband. Et band, der giver oplevelser for menneskerne i verden. Et band, der får mennesker til at have et bedre liv. Ja. Vi vil give folk et bedre liv med flere oplevelser. Er det egentlig det, vi mener? Livet er for kort til at... Hvorfor skriver du den her sang? Vi spiller vildt fed musik sammen. Vi spiller hurtigt. Sådan er det. Det er virkelig, virkelig sjovt. Det er virkelig sjovt. Men det er ikke kun sjovt, det er sådan ligesom meningsfuldt, og det giver nogle følelser, vi vil være alive. Det er en sang, som handler om, at vi skal mærke livet, det skal være smukt at leve. Smukt. Fantastisk. Det skal føles... Det skal føles fantastisk at leve. Det skal føles fantastisk at leve. Det er virkelig... Det er virkelig sjovt at spille musik. Sjovt. Det står det her. Sindssygt sjovt. Sindssygt sjovt. Det er så utroligt vigtigt at have... Det er sindssygt sjovt. At have sjovt. Det er virkelig, virkelig vigtigt. Okay. Altså... Så det gælder mig at have det fantastisk sjovt. Ja. Ramme det, som vi synes, der er fantastisk sjovt. Altså, vi skal virkelig have det sjovt. Altså, vi skal virkelig have det sjovt. Men hvad er det? Fordi... Lad nu være med det der. Okay. Det skal ikke så sjovt. Er det ikke det vigtigste, eller hvad? Jo, men hvis man bare kan få frem det der, at det skal fandme være sjovt. Altså, det skal virkelig være sjovt. Hvordan kan man få frem det? Altså, bandeord. Det er nødt til at stå med bandeord. Ja. Og udopstegn og store bogstaver. Det skal kraftedeme fandme være sjovt. Ja. Men vi kan også godt lige bare spille virkelig, du ved, eksempel den her.